kommer... lad os se den her, Niel. Ja, kan komme til mulighed. Rundt tre gange. Oj. Den fine mulighed. Men det virker altså, som om Niel, han er klar fra start. Og venter. Ja, og der kommer mulighed. Vender rundt. Ronaldo. Den rammer han skævt. Ja. Det er godt spillet. Det er fint. Men altså, to gange nu er han kommet til store chancer, vil jeg sige. Han god vending her. 10 afleveringer frem og tilbage, stille og roligt. Og så lige pludselig. Der er der muligheder her. Der kommer den måske. Mulits, det er spidsvinkel. Var det flot spillet, Niklas. Der bliver han spillet tynd. Virkelig en fornøjelse i de helt små rum der. Og venter bare på, at Hulit laver det her løb i dybden. Og så er det altså frit, og så kan han se ved bagerste stolpe. Er det Eusebio eller Pelé, der ligger derinde? Ronaldo, som har haft de to afslutninger for ham. Her måske. Neymar bliver den blokeret. Ej, så er han også uheldig. Ja. Så kommer man ikke tættere på. Det her fremragende mål fra Niel. Og der kommer det temposkift, vi også snakkede om i sidste kamp. Lidt ud af ingenting. Tre afleveringer på. Jeg synes, det er fortjent. 1-1 mellem Niel i Superliga-debutanten og Niklas Sjælland fra Brøndby. Eusebio kan komme ind i banen. Dragback, Ronaldo, udenom, og så en afslutning. Udredning, Alisson. Det er lidt mærkeligt, det der. Tæmmer ud over. Fastholder her, Tammer. Eller hvad? Ja, det er fint vendt rundt. Og Hulit med en afslutning! Mod det lange hjørne. Ja, okay. Vi har altså set blandt andet mål fra Hassan Player for den afstand der. Det kan godt lade sig gøre. Ja, det er fint det her. Eusebio, afslutning! Alisson. Kom nu, Frederik. Rigtig fint. Ronaldo. Kommer flikker den op. Okay! Hvor kommer den fra? Hvor er mål? Og det ligner altså noget, han har taget ud af The Playbook. Det er jo fra sidste sæson. Ja, lige præcis. Ronaldo næsten alene med keeperen. Han kan spille den op. Pogba! Det er fint. Fredbergs første nederlag. Han har fortsat ubesejret 3 point til AGF.